Der er 7 dybe. Der er også 21,5 cm. Der kan indeholde en god portion suppe eller rødgrød. Morgenmad. Igen. Slid. De er jo ikke nye. Ingen skår på forsiden. De er dybe tallerkener, og der er 7 af dem. Jeg sælger ikke enkeltvis, det er samlet. Men så fine og sirlige er de. Og i den fantastiske romantiske stil i en tallerkenrække. Så skal I lige få den på bagsiden. Sådan. Igen. Ingen skår. Men tiden stand jo. Det har de. Mærket er det samme som de flade. Og igen med forskellige numre. 16, 1. Skal lige køre herover, så I kan se slidet på dem. Det der, det er noget i glasuren. Det er et lille hak i glasuren. Ikke et skår som sådan, men noget den er født med, tror jeg. Fint og hele, men brugt. Der var lige et ekstra stempel på en af dem. Nummer 40, tror jeg, det står. Syv dybe, 6 flade, 1 sidetallerken. Alle sammen med lækker slid. Tidens tand, om I vil. 21,5 cm. Og jo bare med den fineste bemaling.